Hej og velkommen til den her video. Denne video bliver en lille kort video, hvor jeg vil vise lidt fra de koncerter, jeg var til, da jeg var frivillig på New Note Festival her i weekenden den 4. og 5. august. Så ja, håber I vil se med. Lige hurtigt, videoerne fra koncerterne er på lodret, eller filmet lodret, men håber ikke, det gør noget, og håber stadig, I synes om det. Så ja, så se med lige efter introen. Koncerterne fra om fredagen den 4. august. Nu vil I se koncerterne fra den 5. august, som jeg ikke set. Så de kommer lige. Drømme det i hvert fald. Let's do it. Like you want me to. I can't wait to be a man. They will listen to. I can't wait till all the trees. Største hund her i rummet. Yeah. Alt du nu
Vi popper som vi popper, og vi stopper når de står af. Hent en læge, for vi syg. Sidste nummer. Gennem skyen som et lyn. 20 håndbøjninger til dem, der står bag os. Jeg dyr, jeg er et kapyl. Yeah. Står på Instagram helt ude i tværet. Husker ikke mere, men who cares. Yes. Til sidst er der bare at sige, det var super hyggeligt at være frivillig her til New Note. Jeg fik hørt en masse godt musik og fik, ja, hygget med de andre frivillige og stod i drinksbaren den sidste dag. Stod nede i billetten den første dag. Ja, og ellers bare hjælp til på pladsen. Og fik hørt noget godt musik. New Note er sådan nye upcoming kunstner, som er på vej op. Og jeg fik også købt en LP-plade med Nico Collin. Så yes, det hele var godt. Til sidst er der bare at sige tusind tak, fordi du så med. Husk at give denne video et like. Smid en kommentar, og hvis du er ny, så husk at abonnere og trykke på klokken. Så ses vi i min næste video. Hej hej.